Her sidder man Sniper Rally med i Corvette-karosseri. Nu kan vi kigge lidt ind i den. Ikke tage alarmen. Der er så lys på, så der sidder der kabler her. Men I kan lige komme nærmere. Det er så en browser version det her. Med lidt opgraderingsdel. Der kommer mere. Og den har et 4000 NiMH batteri. Man kan så også sætte Livo batteri i, men det skal du nødt at lave om på den der. Men nu for at fortælle lidt om gode ting om bilen. Det er, den kan laves om til meget, og du kan skaffe mange reservedele. Delene til den her, du kan tage dele for en sted faktisk. Der har faktisk lidt på af for sådan lidt andet, der kan dele for nogle andre biler. Og man kan montere blæser, og man kan smide 13 søm selv i den. Der er det så bare boosteren, det ved jeg faktisk ikke mange søm det er. Men man kan hvis man kører den normalt først, som er så en god idé, fordi den her er den bedste til at køre drifting med, som jeg også gør med den. Fordi ellers smadrer du et pennygear der og pennygear der. Så her skal du bare ud og købe noget nyt, og det koster penge. Så kan du ikke få alle de smarte andre ting til det. Men ellers det eneste, der faktisk går meget nemt i stykker på den, det er den ude herude, og så det tandhjul, der sidder herinde. Men ellers er det meget nemt. Du kan se, at batteriet ligger her. Og på den her, det er jo styringssport, kan vi sige på det. Motor, og så det drejesystem på det. Og har controlleren her. Den kan man så tænde, selvfølgelig. Og så kan man lige se her på den der sidder herinde. Når jeg drejer på den her over, så drejer hjulen. Der sidder en masse gearing herinde i. Så når jeg får den til at dreje her, jeg drejer til venstre, så drejer den til venstre, og når jeg drejer til højre, så drejer den til højre. Men ellers er det en meget smart bil, og den er helt sjov at køre med. Men i starten vil jeg nok råde til den standard. Det var nok alt det herfra.
Thank you.